Jeg hedder Sune Slemming og har ansvaret for vores interne udviklingsafdeling i DLG i dag, og har de sidste 20 år egentlig beskæftiget mig med leverance af projekter, programmer i større og mindre skala. Introduktionen til Plan A kom egentlig, da jeg for cirka 10 år siden startede det, der på det tidspunkt var vel det største SAP-projekt, som kørte efter den agile model op i Danmark, hvor jeg egentlig tog Plan A ind til at hjælpe med både at introducere metoden, men også hjælpe med at coache det undervejs. På de store projekter, der har jeg jo brugt Lasse også til at være med til at både implementere det og facilitere nogle af de her teams i det daglige. Både er metodeteori, men faktisk også være med til at få det til at virke i praksis. Så lykkes vi egentlig også med at få det leveret til tiden eller tidligere. Samtidig så lykkes det også få IT og forretning til at arbejde tættere sammen, og dermed ikke kun at vi bliver hurtigere færdige, men faktisk også at vi ender med at ramme skiven bedre første gang. Samtidig har vi også set, at den måde at arbejde på, kan man sige, giver en højere tilfredshed, og dermed også nogen, der siger, at det har været de bedste projekter med på, fordi der er lige pludselig, vi får kittet de enkelte teams sammen og får et bedre internt samarbejde.